Hos Economic forsøger vi hele tiden at gøre hverdagen lettere for vores kunder. Derfor har vi skabt en integration mellem Economic og banken med stor betydning for din bankafstemning. Vi kalder integrationen for Autobank. Det er nu slut med mange timers manuelle indtastninger, afstemningsarbejde i Excel eller at sammenligne håndholdte lister for banken og dit regnskabsprogram. Faktisk giver Autobank en besparelse på op til hele 60% af den tid, du normalt bruger på at bogføre dine bankposteringer, og forbedrer samtidig din datasikkerhed. Autobank består af to dele. Automatisk import af bankposteringer fra banken og forslag til bogføring baseret på dit bogføringsmønster. Når bankposteringerne er importeret til Economic, fungerer Autoforslag som din private bogføringsassistent og kommer selv med forslag til, hvordan dine uafstemte poster skal bogføres. Med Autobank arbejder du smartere. Lad os hjælpe dig i gang med Autobank. Kontakt Economic på 88 20 48 40.